fornuftige unge mennesker. Ved du hvad? Jeg har simpelthen en god nyhed til jer i dag. Vi er færdige med pensum. Og hvad er der tilbage? Et lille år. Så jeg ved simpelthen ikke, hvad vi skal lave. Hvad skal vi lave? Rundbold. Ja, I kunne faktisk godt bruge lidt hjælp der. Nej, jeg tror vi satser og prøver at se, om vi kan vinde alligevel. Så lad os repetere lidt. Og lad os starte med noget af det basale, hvis I er i tvivl om det. Så synes jeg lige, vi skal gennemgå noget, der starter i de første kapitler her. Hvordan er det nu lige med de her aktiver, de her passiver her? Se, det er jo fantastisk. En flok af hænder. Hvem skal jeg vælge? Ja, Anders. Ja, men dårligt gider at give flytte lidt, så kan jeg lige se, hvad der står på tavlen. Ja, men det skal jo altid være lige store. Det er fuldstændig rigtigt. Det er simpelthen så godt husket, Anders. Ja, men jeg synes, nu har jeg jo læst i dag det sidste, jo. Og så synes jeg simpelthen bare for variations skyld, for at gøre noget, vi ikke gør normalt, så synes jeg, vi skal lave nogle opgaver. Og ja, hvorfor ikke bare sige, hvad har vi? 21, 1 til 21, 14? I kommer bare og spørger, hvis der er noget, I skal have hjælp til, ikke? Jo. Forresten, inden I går i gang, vi skal lige have fundet ud af, hvem der skal have kage med. Jeg er fuldstændig gennem kage. Skal Rico have kage med? Ja. Hvor er Rico? Er han syg? Ja. Jamen, det er jo det, jeg har set frem til gennem hele turen fra vejen. Ja, det er vi ked af. Nu går jeg ned og skaffer noget kage, og I går bare i gang. Er det friske? Ja. Ja, det er godt, det er godt. Jeg synes fandme, at I sidder og sover der, eller? Har I lavet lektier? Ja. Nå, det var godt. Ja, det var fint. Nej, er der nogen, der ikke har lavet lektier? Så jeg lige spørge med det samme. Nej. Bullshit, hold kæft, man. Som om vi alle sammen har lavet lektier, man. Det kan I for mig. Mig. Hvad sidder du og laver på din computer der, hva'? Det er du godt nok ned i. Det er godt nok ned for det samme. Anders, hvad sidder du? Nej, Esben, hvad sidder du og laver med din mobil der? Læser din sms. Nå, det er sådan en fantastisk sms. Lad os lige høre den. Jeg elsker de sms'er, der er. Det vil du gerne høre? Ja, det vil jeg gerne. Okay. Hej fans. Håber I er kommet godt igennem Terminzone Dio. I skal jo ikke komme til at kede jer, så her er lidt at hygge jer med under fodboldlandskampen i aften. Læs resten af Huntington Compendiet. De sidste 46 sider. God aften. Grys Jens. PS. Ja, prøv nu. Jeg skulle nok lige lade at fortælle jer, hva'? Nå, men det er jo vigtigt, fordi at I har jo alle sammen lavet lektier, så der er jo ingen problemer, jo. Ej, Jens, det har vi. Nej, prøve. Vi har altså ikke lavet det alligevel. Så kommer den. Så har I ikke lavet lektier. Ja. Men ved du hvad? Det er jeres egen skyld. Fordi det er 2 dage, ikke? Det er 2 dage. Vi kører. Der er ikke noget at gøre. Vi står bare tilbage på perronen. Det venter ikke på jer, det kommer ikke tilbage. Altså, det er bare med at følge med nu. Anders? Jamen, kan du ikke så tage en taxa senere, og så komme op til? Det kan du ikke. Men ved du hvad? Vi dropper på dem. Der skal vigtige ting her i livet. Vi går 500 spil på Warsend i stedet for. Det ved jeg. Warsend, det er vigtigt.
Jeg skal lige høre, er I hårdt 3B? Ja, selvfølgelig, men det er også klog. Er det dumt, eller hvad? Jeg kan næsten ikke finde rundt i gang. Har I nogle lektier for til i dag? Nå, det er I. Okay. I har ikke nogen lektier? Ej, der var I vel nok heldige, hva'? I ser også bare så glade ud, og ved I hvad? Det er jeg også. Jeg er simpelthen så glad. Selv når jeg kører i min bil fra Kolding, og jeg bare klasker mod ruden, og det er gråvasser, når jeg kommer herop, jeg blomstrer. Ej, den starter. Jeg er nær ventet over mig selv. Ej. Jeg har skrevet noget protokol, vi skal lige se om alle er her i dag. Ja, det starter lige med Esben. Ja. Godt, Anders. Ja. Lina. Yes. Det er rigtig godt. Ej, det er næsten halvdelen af jer, der. Vi er faktisk 6-7 niveauer, der mangler jo en godt regnet ud. Ja. Ja, det er jo mig, det der matematik der, det holder slet ikke. Det er vi er der matematikklassen, I er sådan nogle kloge hoveder. Mig og matematik, det er jo 2 gange 2, det er jo bare. Så, men jeg synes, at jeg har set Jakob i dag. Hvad er det for noget? Hvorfor er han ikke? Han sidder nede på biblioteket og ser porno. Nå, men er der ikke, jeg synes, at Thomas har lukket for alt det porno nede på biblioteket? Hvor ved du det fra, man ikke? Vi kigger lidt på nogle af de fejl, I har lavet i jeres afleveringer. Det synes jeg er mere relevant, hvis vi lige kan få det her smartboard herovre til at virke. Men det er en smartboard, det Nej, det er ikke midten. Er det den der? Nej, det er det teknik der. Vi skal have noget Thomas support. Thomas! Vi skal lige sige det der support, ikke? Til hjælp. Så, ved du, vi laver en lille grammatikprøve i stedet. Fordi det kan jo ikke få det her halløj her til at virke, så de tager en grammatikprøve. Det er meget vigtigt, at I er stille under grammatikprøven. For at I kan koncentrere jer, ikke også, og afbryde ikke hinanden. Bare sådan. Jeg tager mit barn med. Okay?